Hej, jeg vil gerne forklare lidt om sinus, og det vil jeg gøre ved, at jeg først har tegnet et koordinatsystem, og så tegnet enhedssjælen. Hvorfor en enhedssjæl, det betyder, at der fra midten af cirklen ud til cirkelperiferien er 1. Det kan I se her. Så har jeg tegnet 2 trekanter, en lille en og en stor en, og de er lige dannede, og det er retvinklede trekanter. Se her. Så har jeg givet nogle navne, A, B, C, D, E, og den side har jeg kaldt 1, eller den er 1, fordi at den går fra midten op til cirkelperiferien. Ja. Så ud fra det, der kan vi sige de forhold, at D og E divideret med A og D, det er det samme som B, C divideret med A og C. Det var dermed, det var en lige dannet trekant. Så vil jeg også sige, at D og E divideret med A og D, det er det samme som siden A divideret med siden C her. Hvis vi tager det lidt videre, det er den sidste del her, så kan vi sætte nogle andre navne på, for eksempel at DE, det er sinus til vinklen A, og så hvis vi dividerer det med AD, som er den her, den er 1, så har vi de to på. Så siger vi lige med A divideret med C, fordi dem kan vi ikke lige finde nogen steder. Så omformskriver vi det til sinus A, det er lige med A divideret med B. Det var sådan set det. Det var rimelig nemt. Hej hej.